Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og på sådan en ret traditionel tåget torsdag morgen, er vi nu klar med intet mindre end en revolution. I en årrække har Behandlingscenter Svendborg haft et samarbejde med UH, hvor man jo altså har forsket i leversygdomme. Og det er der kommet noget rigtig spændende ud af. Nu har jeg fornøjelsen af at byde velkommen her til morgenbordet til professor Peter Brem Christensen. Velkommen til. Ja, tak for indbydelsen. Og slår jeg for stort brød op, når jeg siger, at vi er ude i noget af en revolution her? Nej, det synes jeg godt, man kan sige. Altså, vi har jo nu fået mulighed for at udrydde en sygdom. Vi kan fjerne leverbetændelse type C fra jordens overflade, hvis ellers vi får fundet alle dem, som har sygdom, så kan vi helbrede dem. De fleste har nok hørt om leverbetændelse og hepatitis, men kan du ikke lige opsummere, for der er jo tre slags af dem? Altså leverbetændelse, der er tre bogstaver, A, B og C. A, det er den, du får, når du er ude at rejse. B, den får man ved sex. Og C, den smitter stort set kun ved blod. I gamle dage var det et problem, at man kunne få det med blodtransfusioner, men efter vi har indført screening af blodtransfusioner, så er det kun ved stofbrug, at man får det. Og de tre typer, jamen de adskiller sig jo blandt andet af, hvis man nu er så heldig at få dem, hvad kan man så gøre ved det? Altså A går af sig selv. B, den kan man holde nede med behandling, og C, den kan man helbrede. Og noget af det, som I jo altså har arbejdet med, er det her med at simpelthen komme helt i bund med det. Jeg ved, jeg har en kampagne på vej, der hedder Se Frit Syd, den vender vi tilbage til. Men kan du ikke lige tage os lidt mere ind i det tekniske? Altså, hvad er det for en revolution, I er kommet med? Jo, altså det første, man skal vide, det er, at det er jo ikke alle, der får den her sygdom, der bliver syge. De fleste, de lever hele livet med den, uden at have nogen særlige symptomer. Men cirka en femtedel, de får altså skrumpelever og kan dø af det. I gamle dage, der kunne vi kun finde ud af, om man havde det ved at lave en vævsprøve for leveren, hvor man skulle stikke en nål ind og suge noget levervæv ud. Men her for 10 år siden, der fandt jeg en osteskanner nede i Frankrig, som de brugte til at måle, om deres oste var modne. Og der kan man nu ved ultralyd måle, om man har skrumpelever eller ej. Så det vil sige, at den maskine kan vi tage med ud på rusmiddelcenteret, og så kan vi scanne dem, som er inficeret med leverbetændelse, og så kan vi se, om de har taget skade. Altså, jeg kan ikke lade sig, hvordan kom du på det, at sådan en osteskanner... Nej, det var ikke noget mig. Det var der nogle franskmænd, der kom på, og jeg hørte så om den og fik den importeret her til Danmark. Noget af det, der er lidt skræmmende, er, at der er måske mange af dem, der havde det lidt vildt liv for en sådan 10-15-20 år siden, som måske render rundt med hepatitis uden at vide det, fordi der ikke rigtig er nogen sådan symptomer, indtil man får skrumpelever. Men der er hjælp på vej. Hør mere om lidt. Inden da mere den gode morgenmusik. Her er det Capital Cities og Safe and Sounds. Jeg besøger studiet her til morgen af Per Brem Christensen, og det handler jo altså om, ja, kan man godt sige, en revolution, nemlig det her med, at nu kan I både diagnosticere hepatitis nemmere, men jo altså også behandle det. Og det er jo et arbejde, stået på. Jeg ved, du har været en del af projektet blandt andet med Svendborg Behandlingscenter. Så det er jo noget sådan, der også er kommet organisk, og I har set, hvad er det for behov, der er. Nu er behandlingen der. Altså, hvordan fungerer det? Ja, jeg er nødt til lige at give dig lidt historie. Altså, i starten, der havde vi en behandling, som var temmelig besværlig. Man skulle sprøjte sig en gang om ugen. Det tog et halvt til et helt år. Den havde masser af bivirkninger. Vi kaldte den kemokur light, og den helbredte kun halvdelen af patienterne. Men den var der selvfølgelig ikke ret mange, og især ikke mange af rusmiddelklienterne, som havde lyst til at gennemgå. Men nu her, for 5 år siden, der skete der et gennembrud, hvor man opfandt nogle nye midler. Man kan give som tabletter, tager det 3 måneder, det har næsten ingen bivirkninger, og alle bliver raske. Det eneste problem ved den var, at de kostede altså også spidsen af en jetjager. Ja. Og det vil sige, at det bliver stadigvæk forbeholdt de mennesker, som havde skrumpelevet, eller var ved at udvikle det. Men her, takket være konkurrencen mellem de enkelte firmaer og også Medicinrådets udbudspolitik, så har man fået forhandlet prisen ned i et menneskeligt leje nu. Og det betyder, at Medicinrådet har frigivet behandlingen til alle, der har leverbetændelse type C her fra november måned i år. Og det er en revolution. Ja, og en af de ting, jeg ikke kan lade mig på, det der med, at altså, vil vi så om en overrække se tilbage på det, tænke, gud, der var en gang, hvor det var et problem. Ja, sådan vil det være. Altså, vi har sådan set tænkt os at fjerne hepatit C fra overfladen her i Region Syd. Ja. Det kræver selvfølgelig, at man finder dem, der har infektionen, men når først man har diagnostiseret, ja, så er resten faktisk temmelig let. Og jeg ved, I faktisk slår en kampagne an under mottoet Se Frit Område, ikke?
Sefrit Syd. Sefrit Syd, det er det, det hedder. Ja. Den skal vi tale mere om lidt, fordi det er jo også noget med altså, at komme ud og få kontakt med nogle af dem, der måske ikke selv henvender sig til sundhedssystemet. Men inden vi skal tale videre om det, er der her god musik fra Dean Lewis. Nu er klokken 7:15. Jeg har fortsat besøg her i studiet af professor Per Brem Christensen, og det handler altså om at komme af med hepatitis og en kampagne lige rundt om hjørnet, der hedder Se Frit Syd. Og der er jo hepatitis A, B og C. Og det er simpelthen C i fuldstændig udryddet, det er planen? Ja, altså, som det, så godt det nu kan lade sig gøre. Altså, det, vi har jo nogle patienter, som vi har diagnostiseret, som går til kontrol hos os. Dem behandler vi. Ja. Så har vi en masse, der kommer på rusmiddelcentrene. Vi ved, at de har hepatitis C, men de er aldrig testet. Vi har udviklet en ny priktest, så vi kan tage et fingerprik og få undersøgt, om de er smittet med hepatitis C. Så ligesom, hvis man skal låse sit mål til blodsukker? Fuldstændig, ja. Så man slipper for at få taget en veneprøve. Og vi har scanneren med ud, så vi kan scanne, om de er syge i leveren. Og derefter, så kan vi behandle dem. Det er det første ben i kampagnen. Det vil vi starte med hernede i Svendborg Rusmiddelcenter i marts måned. Derefter så tager vi Odense, og så tager vi resten af rusmiddelcentrene på Fyn. Når vi er færdige med det, så går vi til Sønderjylland og kører samme kampagne der. Det er det ene ben. Det andet ben, det er, at vi vil få fat i alle dem, som er blevet diagnostiseret, men som af en eller anden grund er droppet ud, som ikke længere går til kontrol hos os. Det er desværre sådan efter dansk lovgivning, men vi kan ikke få lov at kontakte dem. Selvom vi ved, hvem de er, vi ved, hvor de bor, må vi ikke skrive til dem og fortælle om de her fantastiske nye muligheder. Hvad kan I så? Ja, vi laver formentlig et projekt, hvor vi så i forskningssammenhæng får lov til at omgå den juridiske klausul og kan skrive til dem og spørge, om de vil behandles. Men jeg har da lyst til at sige til lytterne, at hvis du sidder derude og har fået at vide, at du var positiv for hepatitis C, men ikke går til kontrol længere, så skulle du tage og få din egen læge til at henvise dig til os, fordi der er altså noget rigtig godt nyt i posen til dig. Og så er der jo dem, som slet ikke er klar over, at de har fået hepatitis, ja, på et eller andet tidspunkt. Ikke? Det er de svære. Det er dem, der nu lever veletableret liv i plejekalmen, de gamle hippier, som ung havde kontakt til stofmiljøet på en eller anden måde, men som nu er helt på afstand af det og lever ligesom du og jeg. Og sådan lidt glemt, at det og slet ikke tænker på det der, at de måske engang har haft en nål i armen. Dem ved vi ikke rigtigt, hvordan vi skal finde. I USA gør de det, at de kalder den babyboomer-generationen. Ja. De screener dem alle sammen. Simpelthen systematisk folkescreening. Vi vil enten gøre det, at vi tester de midaldrende mænd i de store byer, eller at vi tester alle, der kommer ind på en skadestue, finder ud af, er du nogensinde undersøgt for hepatitis C, hvis du er i aldersgruppen mellem 40 og 70 år, så tester vi dig, hvis ikke du er blevet. Og på den måde håber vi, at vi kan få udryddet det. Det er jo en fantastisk nyhed og et rigtig spændende projekt, men et er jo altså vores område her på Sydfyn og Syddanmark. Altså, det virker jo som noget, der skal udbredes til hele verden. Hvad er tidslinjen på det? Jo, altså man kan sige, det der jo har bremset det her, det er jo, at det har været en meget, meget dyr medicin. Men ligesom inden for HIV-området, så er der jo blevet lavet kopimedicin, og faktisk har nogle af firmaerne også indgået kontrakter, så de kan levere medicinen til kostprisen. For eksempel i Egypten og i Pakistan og Indien, der producerer man selv medicinen til en 20. del af, hvad vi giver for den. Det lyder altså som om, der er rigtig gode toner, og det går i den rigtige retning. Vi glæder os til at høre mere om det spændende projekt, når nu I kommer sådan for alvor i gang også i marts. Du skal have tusind tak, fordi du kom og fortalte om en mindre revolution, og så på en torsdag morgen. Tak for det. Selv tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.